Om et øjeblik så skal vi se på og lytte til sang nummer 4, men først skal vi lige møde bandet på vejen her til semifinalen. Hej, vi hedder Bamses Minder. Vi kommer fra Sønderjylland. Vi hylder Flemming Bamse Jørgensens musik med vores band. Den sang, I skal høre i aften, hedder Hvis morgendagen aldrig kommer, og det er en fiktiv fortælling om Flemmings barndom. Vi har taget nogle af hans populære tekster og lagt ind i melodien, og vi håber selvfølgelig, at I vil tage godt imod den. Og vi kunne også godt tænke os en stemme på sang nummer 5, hvis I får lyst til det. Så luk øjnene og nyd de næste 3 minutter. Endnu en gang sidder jeg her. Du har simpelthen en egen oplukker med, eller hvad? Ja, det har jeg altid. Jeg har faktisk haft, siden jeg var 4 år, den her oplukker. Nå, er det rigtigt? Ja. Den er fandme knap en mange. Sodavand op. Sodavand? Ja, og øl. Drikker I kun Pepsi, når I er ude og spille? Ja, fordi vi er non-alkoholik, så vi kan ikke øve, når vi er fulde og sådan noget. Så vi har prøvet det en gang, det er mange år siden, og vi har ikke drukket siden, så det er vand og Pepsi fra morgen til aften. Så du kan ikke gå og du kan ikke synge Bamse, hvis din stemme ikke er sådan lidt rødt til. Det forstår du godt, ikke? Jo, er det det, der trækket? Ja, det tror jeg. Nogle bajer og sådan en cigaret, så kører det. Så kører vi Bamses vinderstil. Det tror jeg faktisk, det er. Er det rigtigt? Jo, jo. Skål. Skål, Danmark. Du skal stemme på de rigtige. Det er eneste band, der er her, så vi er sådan lidt psykologer alle sammen. Vi prøver at hæppe de andre og peppe dem op, ikke? Fordi vi kender hinanden som en gruppe, så vi kan hurtigt skabe nogle spændende... Hvad hedder sådan noget? spændende scener. Så vi mobber Vi har mobbet en af dem. Vi fortalte hende, at de VIP-gæster, der kom, det var sådan nogle headhunters til nye talenter, så hun havde det helt vildt dårligt, ikke? Så måtte vi jo trøste hende bagefter, hende der Michelle, der. Det var sgu lidt synd for hende. Men vi tror nok, vi har fået hende på plads igen nu. De der gutter, de er jo simpelthen ikke til at styre. Altså, at være ung her i det her green room, det er altså ikke okay. Ja, det bliver jeg jo nødt til at sige. Jeg bliver nødt til at smide den tilbage til jer nu, ikke? Jeg har ikke sagt et ord her i dag. Nej, det er vi går og drikker lidt dansk vand, og så er vi tilfredse med, og det hele kører, som vi skal. Jeg prøvede at lave en eller anden historiefortælling om Bamse. Fordi Bamses barndom, det var ikke en af de bedste. Det var børnehjem og sådan nogle ting. Så jeg prøvede at lave en sådan en drømmebarndom. Altså, det var, man kunne tænke, hvis det var sådan, han stod på scenen og sang, og han tænker tilbage på hans barndom. Og så har vi så taget alle de der forskellige sange, han har skrevet og lagt ind i. Og ja, få en historie ud af det. Dagen aldrig kommer. Er du så tilfreds med det, du har nået? Tak, Martin. Og tak til bandet. Som man kunne se, så var All Stars blevet skiftet ud med Bamses Minder. Vi kan godt selv. I kan godt selv, ja. Næsten, ja. Ja. Du har noget i ørene, generer det dig? Nej, det er okay. Jeg er ørevoks. skal man fare med lempe, når man gør sådan noget, som I gør? Nej, det ved jeg ikke, om man skal. Jeg synes, det er okay, efter han er gået bort. Altså, vi er nødt til at fortsætte Bamses stil. Ja. Og det her, det var en undersættelse. Vi prøvede så godt, vi kunne, ligesom han gjorde dengang. Og et eller andet sted, Bamse, han var også dansk topmusiker, så det her, det burde vi også få med i vores, og det fik vi så i dag. Ja. Det skulle vi have med. Altså. Og det er jo Bamse, der sidder på bænken i ja, Kongens Have. Ja, han sidder i Kongens Have og tænker tilbage på hans barndom. Ja. Det er en fiktiv fortælling, for vi alle os, der ved lidt om Bamse, vi ved jo, at han voksede op på et børnehjem. Så et eller andet sted, ud af alle de tekster, han har lavet, så tror jeg, han har haft det der ønske om at få sådan en smuk barndom. Ja. Så det er den, vi har fortalt i aften. Og det er en fiktiv historie. I skal have held og lykke med sangen. Tak for jeres deltagelse. Og hvad med finalen? Jo, selvfølgelig. Det håber du. Altså, det vil vi gerne, ikke? Men altså, vi er op imod rigtig mange kunstnere, dygtige kunstnere. Så vi tager det sådan lidt med et roligt sind og siger, ja, det er en oplevelse, vi har fået i dag, og hvis det er det, så er det det. Så glæder vi os over de andre, der går videre. Men I gik rent faktisk videre. Det er derfor, I er med her i semifinalen. Bamses Minder er vores 4. deltager. De kommer her med Hvis morgendagen aldrig kommer. Endnu en gang sidder jeg her på en bænk i Kongens Have. Jeg tænker på, hvad vi skulle nå, da vi voksede op på barndommens gade.
På skilte stod der ved Mors Vej. Der boede Alice, Sally, Louise og jeg. Bekymring var der intet af, kun kærlighed. Og hvad mor og far de sagde. Hvis morgendagen aldrig kommer, er du så tilfreds med det, du har nået? Har du gjort, hvad du skal gøre? Det vil jo være for sent at spørge. Hvis morgendagen aldrig kommer, igennem livet har jeg prøvet det meste, det var som mor. Glæden huskes, det slemme glemt. Overfladen var alt så nemt. Tænk, hvis morgendagen aldrig kommer. Venner kom og venner gik. En af dem var Knud, der slog tre af mine tænder. Ja, jeg fik så mange klø til en rockkoncert. Han sagde med, han skulle i bad. Vores troskab til evig tid. Uanset om verden blev sort eller hvid. En tårer på min kind fortæller nu alt, jeg tårer taler sandt. Hvis morgendagen aldrig kommer, er der så tilfreds med det, du har. Har du gjort, hvad du skal gøre? Det vil jo være for sent at spørge. Hvis morgendagen aldrig kommer. Igennem livet har jeg prøvet det meste, det var som vores leg. Det glæden huskes, det slemme glemt. Overfladen var alt så nemt. Tænk, hvis morgendagen aldrig kommer. Glæden huskes, det slemme glemt. Overfladen var alt så nemt. Tænk, hvis morgendagen aldrig kommer. I om og end. La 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 la. Ej, det skal du komme. Jo, det gør jeg. Det er så Bamses Minder, når vi øver det her. Jesper, han er faktisk en gemt sanger i sig. Han kommer nok aldrig ud. Og Søren, okay. Og Jens, og Ulla, vores madmor herovre, eller vores manager, kalder vi hende. Og selvfølgelig Bernd, og jeg selv. Vi vil gerne have, I stemmer på sang nummer 4. Det er sidste chance, eller I kan stemme indtil på, var det tirsdag? Tirsdag aften, da det er slut, og man må stemme ubegrænset. Og I er nødt til at hjælpe os, for ellers kommer vi ikke i finalen i boksen. Vi er op imod nogle hardcore stemmeslure, så vi håber, I kan hjælpe os ved at trykke, skrive sang 4 til 1266. Er der mere, der skal tilføjes? Bare kom med regningen. Kom med regningen? Det er ulovligt. Vi snyder ikke. Men tak fordi I kiggede på den her lille fine video, vi har sat sammen. Og vi håber, det er nok til, at I vil stemme på Bamses Minder og sangen, hvis morgendagen aldrig kommer.